Minnie Mintz er blevet forlovet. Det er rigtigt, ja. Ja. Det er stort. Det er fucking stort. Det der også sådan, jeg tænker mig lidt, det var, at jeg så det, og det første, jeg tænkte, det var, det er en prank. Fordi jeg føler, at de har lavet den et par gange. Mm. Ja, har de? Det ved jeg ikke. Jeg lavede den der joke med, at de ikke har bollet før, jo. Ja, og så lavede jeg den der, hvor de slog op på 1. april. Ja. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har ikke lagt et billede på Instagram med en fucking ring på. Ej, det var så sygt at gøre. Når det engang er 1. april. Ja. Altså sådan... Det er rigtigt. Men det er tillykke til dem. Det er fandme stort. Det er vildt, fordi det går fucking stærkt nu. Ja, det gør det. Ja. Men det er også de der type forhold, sådan, hvor man ikke får set den der kærlige side fra dem. Så er det sådan lidt svært sådan at regne ud, hvor de sådan står hen. Det er blevet lidt bedre, fordi de har lavet den der Clips-kanal, der hedder Simon og Talia Clips eller sådan noget. Ja. Og så efter de flyttede sammen, så især på Talia Stream. Ja, der kommer Simon ofte ind. Ja. Jamen, det er cute nok. Det er meget cute. Han skal også vise sig lidt sådan, på den side. Men der. Altså, ja, han har overskruet, så han må gøre et eller andet. Fuck, man. Altså, shit, hun er dejlig, man. Hun har altså også haft et glow-up, vil jeg lige sige. Ja, det er det. Er, det er sindssygt. Fuck, hun er dejlig. Ekstremt. Det er jo sindssygt. Men så gamer hun. Altså. Og hun kan snakke som Siri. Yeah. Oh, det er altså, det er jo overvej at være i seng med hende. Bare begynde at snakke som Siri. Jeg ved ikke, om det vil han. Det skulle prøves for hende. Det er udfra crazy. Fair play til sammen, ja. Ja, men, må vi tage den af for. Men vi tog jo faktisk et kig på hende for sådan en måned siden eller sådan noget. I forhold til, hun har fået et boobjob. Oh, ja. Det har hun overhovedet ikke. Yeah. Nej. Det har hun ikke. Det er bare hvordan, det billede, det forstår jeg ikke. Så har det været et heldigt billede. Jeg ved det ikke. Push-up. Der har stået en eller anden ved siden af. Sådan G eller Freya og skubbet. Ja, altså ja, det, altså, der må være et eller andet. Fordi det er også, ellers er hun bare... Et eller andet fusk. Eller så er hun gravid, når man hun har fået gravid patter. Og så det barn så forsvundet igen, og de er blevet mindre, eller hvad? Ja, præcis. Rest in peace så fik hun den der board. Åh, oh, det er lidt er det? Hot topic. Touchy subject, PC. Ja. PC. Men det går hurtigt med dem. Alle sammen lige nu, føler jeg. Ja. Hvad er det tilbage? Altså, så nu er de engaged. Vig. Vig er og også forlovet. Og Ethan skal være far. Ethan skal være far. Altså, Randolph kan jo også til lidt Randolph ned på en eller anden måde. Han er lige blevet far. Der er flere. Så har vi JJ, der er single. Som den eneste, lyder det til. Ja, det er faktisk rigtigt. Så lyder det til selv. Har Tobin kær? Det lyder det til. I hvert fald. Da JJ var på en Paulsef, der sagde han, at han var den eneste single. Men det er så også. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Harry, han fik i en instant, åbenbart. Ja. Han forlod hans barndomskæreste, han var sammen med siden... De var 6 år eller sådan noget. Og så instant bounce back. Alle de blev så venner, og så... Ja. Jeg har så åbenbart fundet en ny. Han er hurtigt ud. Ja, hun kom faktisk frem på min TikTok, han forlod hans ex. Hvor alle bare... Ja. Fordi jeg synes bare, jeg har set det før. Og så gik jeg ned i kommentarer, og så var sådan... Fuck, det her Harry, han er forladt. Hun så også virkelig lækker lige på den der TikTok. Ja, det var, hvis ham, der forlod hende, nemlig. Ja, ja. Men ja, det går... Jeg synes dog, fordi der er jo mange, der snakker om det der med, sådan, det er begyndelsen på enden. Men jeg tror stadig, enden er ret lang. Ja, også fordi det virker til, at de er et sted, hvor kvalitet og kvantitet bliver accepteret. Med. Det tænker jeg også. Og ja, altså jeg tror, sådan, folk de får det til at lyde som om, at nu når Ethan skal være til at være far, og de skal til at gifte sig, bla bla bla, Simon og Talia, altså nu skal det til at slutte, og alt muligt fint. Men altså det er jo deres arbejde. Jeg tror, de kommer til at skrue ned. Mm. Men jeg kunne sagtens se, fordi de ting, de også laver med at rejse, og så bare opleve ting, fordi de jo faktisk, nogle af deres rejsevideoer ikke engang, hvor de sådan nødvendigvis bare underholder. Det er jo bare, hvor man legit filmer dem, ud og opleve noget. Ja. Og sådan, det kunne de jo sagtens gøre i, lad os sige, 5-10 år med. Det vil jeg også. Hvis ikke mere. Altså sådan. Jeg tror, du er ret, ja. At det er virkelig sådan, ja. Folk, de snakker det for meget op, så når nu bliver de far, bla bla bla, så er der ikke mere i det. Jeg er overrasket over, hvordan fanden Freya og Josh, de... Der er ingenting. Ja, de lader en billede op, om de ikke var forlovet. Ja. De teaser rigtig folk, men det er også fordi, de ved, hvad folk vil have. De vil have det der post, hvor de siger, så nu skal der ske et eller andet. Kan du de typerne, der ikke gør det, fordi de forventer, at folk... Eller de har et pres? Jeg har to ting. Okay. Den ene ting, det er, at det kommer ikke til at ske lige pt, fordi... At hvis Josh han gør det nu, så vil folk bare være sådan, han gjorde det bare, fordi Simon han gik til at gøre det. Nej, han skal lige vente lidt. Nummer to ting, de snakker om på Sideplots på et tidspunkt, omkring det her, om marriage er en, altså om du overhovedet gifter dig med en person, for at så være sikker på, at sådan, I skal være sammen resten af livet. Det er der Andrew Tate, han bare skulle være her. Om det er en myth, eller... Fordi Andrew Tate er jo anti-marriage. Ja, men det var Josh, der tog det op. Så det giver jo fint nok mening. Det kan godt være, at Josh, altså alle skriver det ned i kommentarer på det der Sideplots der, at det lyder lidt som om, at Josh ikke rigtig tror på det her marriage. Det tror jeg heller ikke, fordi så har han gjort det før. Ja. De har været sammen i hvert fald 12 år. Ja. Jeg tror også, de typerne, de virker også bare som typerne, der tager lidt loose på det. De ved, de elsker hinanden. De har ikke brug for et eller andet officielt titel, eller et papir, der siger det. Altså Freya, hun er eddermame også blevet kold. Hun er blevet kold? Altså på sådan en sjov måde.
Det, så blev hun bare spurgt sådan, bare random, igen, hun, de der clips, det kommer altid bare frem, bare sådan, who's your favorite sideman? Josh, because of his massive cock. Ja, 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 det har jeg set, ja. Okay, shit. What the fuck? Det kan jeg ja, det kan det. Det kan det. Fuck, det er vildt. Det er out of pocket as fuck. Ja. Yeah. Så nej, der er de viber, de viber. Ja. Yeah. Okay, ja, jeg kunne ikke sådan, jeg tror også bare, når det må også være svært at stoppe for dem på et eller andet tidspunkt, når jeg ser de penge, de stadig får ind, jo. Ja. Yeah. Altså, Simon og Tarle er på ferie lige nu, i syd på Spanien, et eller andet. Mm. Han poster altså daily på hans second channel stadig. Mm. Jeg forstår ikke Simon. Simon er den, der snakker mest op, han sådan, har mistet sådan gejsten for YouTube. Han er alligevel den, der stadig uploader mest. Jamen, jeg tror godt, han kan sætte sig ind i det der med at arbejde, og så ikke have det specielt sjovt med det. Jeg tror bare, han er sindssygt god til at gå ind i optagelse. Altså sådan, han er faktisk en kæmpe inspiration, fordi han har jo været consistent i så mange år. Det er derfor. Det er også, jeg er jo fuld om jer siden 30.000 jobs eller sådan noget i FIFA 14. Og det der, når folk altid siger, at han bare er blevet skabt af JJ. Det er bare sådan, sådan noget, det vil vi... Altså, jeg tror fandme, det var fandme nede, når det var ham. Mm. Ja. Man tænker på den, som du nævner, hans arbejdsmoral. Og så får at vide, at man er blevet carried. Ja. Yep. Så er man, ja, det er jo... Altså, han har fået muligheden. Han har fået åbnet en dør, hvor han har gået ind ad den dør, og så har han ramt grinden. Ja, han grebet chancen jo. Ja. Altså, det må man bare give respekt for. Jeg så heldigvis en TikTok-forløb, hvor de netop også sagde det samme, hvor folk, de har været sådan, han er blevet carried og bla bla bla. Hvor folk så skrev noget kommentarfaldet. Altså, du kan ikke blive carried til 10 mil subs. Præcis. Det kan nej, det er umuligt. Det var, han lavet 10.000 videoer eller sådan noget. Ja. Altså. Så du har fået chancen, og den har han bare grebet. Yep. Ja. Den gør fucking godt. Ja, altså, helt enig. Han havde været en periode, jeg mener, hvad fanden var det, var sådan tilbage i 16 eller sådan noget, hvor han second channel, der uploadede 3 videoer om dagen eller sådan noget. Og det var, hvor han altså også, han lavede vlogs hver anden dag også, på hans main channel. Og så lavede han FIFA også samtidig. Men har folk i Sideman ikke også altid sagt, at Simon er den, der har den bedste arbejdsmoral? Jo. Det føler jeg, jeg har hørt fra. Fordi folk sagde jo Vic, men det der var med Vic, det var startoptag, stopoptag. Og så lavede han kunne lave 6 Minecraft-videoer på en dag, men der var ikke redigering i det. Mm. Ja. Det var derfor, folk var sådan, Simon er different level. Og så også, da de startede Sideman op. Han står jo for More Sideman. Det er jo hans kanal. Åh, okay, det er sjængen. Det er derfor, hvis I kigger på selve Sideman-kanalen, han har ikke video i det der til. Hvem har det ikke til? Simon. Han, har ikke, han står ikke for... Han er slet ikke en del af Sideman. Nej. Main channel. Hvad fanden ved du det? Sideplus, tror jeg. Ja. Så de videoer der, I ser på Sideman, har Simon intet med at gøre. Mm. Men samtlige More Sideman-videoer står han alle sammen for. Men er det så også derfor, han altid er host og sådan noget på More Sideman? Præcis. Ja, giver mening. Fordi han, det er fordi ham, der arrangerer, ham, der står for det. Ja, okay. Men det er derfor, jeg var lidt sås på, det var ham, der havde... Han var vært på den seneste Sideman-video. Ja. Og det er sådan, det forstod jeg intet af. Så jeg ved ikke, om de har ændret i det eller et eller andet. Men han er stadig More Sideman, der er han altid vært alligevel. Så. Ja, okay. Ja. Wow, det vidste jeg ikke engang. Eller om han har ekstrem overskud til bare at være sådan... Åh, den her idé kunne være fed nok at lave. Bare, bare, bare. Altså sådan, det virker bare som om, han bare har fuld energi. Og sådan, de har også bare sagt sådan ofte det der med sådan... Når man så har en planlagt... En uge forud på sin second channel. Det har han gjort lige nu. Men, ja, men den, de dage, hvor han så endelig har fri, normalt hvis det endelig var, hvor han havde arbejdet frem til at have en uge fri, den bruger han på at arbejde endnu mere, fordi så kunne han have 2 uger fri. Det kunne være mega nice. Ja. Og sådan har han bare åbenbart altid kørt. Jeg synes, det er sindssygt. Det er vanvittigt. Hvordan man kan være så consistent. Og så fordi, jeg kunne forestille mig, at han optager over 5 videoer nærmest dagligt til tider. Ja. Og det er sådan, puh, jeg har da haft dage, hvor jeg har gjort det, og jeg var sådan, shit. Yeah. Men det er bare, når du er inde i det, så er det bare nemt at blive i det, på en eller anden måde. I guess. Ja, yeah. Det er også fordi, at han er god til at være det der, sådan bare naturligt underholdende. Ja. Det synes jeg også, du er, hvor mit det kræver sådan lidt mere, min redigering skal sådan være god. Det er sådan, for. Når du trykker stop og betaler til. Jeg synes, jeg er blevet bedre til det, hvor jeg har haft sådan den feeling med, okay, jeg kan også godt bare selv underholde, hvor redigeringen ikke skal carry for meget. Mm. Men sådan, jeg føler, hans måde, han sådan snakker på, og sådan... fortæller, hvordan tingene sker, i gameplay eller whatever. Det er faktisk sådan, jeg kigger meget på, når jeg skulle lave de der random gaming-videoer, hvordan han underholder. Og han har gjort det der, han gjorde det i 10 år. Ja, og han gør det så naturligt. Så det gør jeg også fucking godt, at kunne gøre. Ja. Så. Lad os håbe, jeg gør det, når jeg flytter hjemmefra, eller det gør jeg også nu, men lidt mere consistent. Ja. No. Han er en stor inspiration, og det er derfor, det føles helt gammelt, når man bare ser, at de alle sammen bare bliver federe og forlovet, og jeg ved ikke hvad. Han fylder 30 år gerne. Jo. Simon? Mm. Er du det gerne? Jo, her til juli. Slut juli. Det er sådan 30 år, mand. Men igen, det er sådan, man skal heller ikke, altså han, så er han sådan PewDiePie, tænker man jo også, shit, han bliver 30, men han er jo 34 nu. Altså sådan, der er jo ikke nogen forskel fra, at han er 30 til, om han er 34. Nej, det, jeg så en nip, der er tilbage ved 13, 14. Han var gammel der, han er kraftigt stadig gammel nu. Ja, ja, han er ikke næsten 40 nu, eller? Jeg tror, han er 38 eller noget. Ja, godt bud. Så, ja.
Ja. Men det er sjovt, alle de der, fordi det er jo faktisk en, vi også glemte at nævne. AA9 Skills. Er han lige blevet gift? Ja. Oh. Manden havde en fucking kasket på til sit bryllup. Har I set det billede? Ej. Det var, han stod sammen med Castro. Det var faktisk ikke. Det er rigtigt, det havde han, ja. Og billedet, jeg så Castro lagt op på Twitter, hvor jeg bare var sådan lidt, my guy, AA9 Skills. Men brother in Christ. Jeg har aldrig set ham uden. Nej, men jeg tror også bare, det er hans ting, men my guy står på med en fucking snapback til sit bryllup. Det er altså bare... Det gør du også, eller hvad? Der kommer jeg ikke lige ud. Det er fandme bare mærkeligt. Det er hans bryllup, han skal gøre, hvad han løste, men det er sgu ikke lige mig i hvert fald. Ja, Castro, han var der også, og det var, han har også været sammen med Peter, siden de var 16. Ja. Så ikke sket noget. Nej, der er bare de typer. Jeg tror måske også, jamen jeg tænker også, hvis man er et famous couple, så er der måske også det der pres på en, sådan det der med sådan... Folk forventer, der sker et eller andet og sådan noget, og det kan måske faktisk, jeg tror faktisk, det kan være med til at tage nogen lidt ned, fordi måske har man den der naturlige følelse, men man føler måske også, at man vil gøre det, ikke så meget for sig selv, men for andre. Ja. Jeg tænker, hvis Josh han endelig frier til Freya, så kan det være, at han måske mest af alt bare tænker, nå, det kan være, at folk holder sin kæft. Ja, også fordi jeg tror også, det må være, ja, sådan, når du er offentlig og så videre, så vil du helst ikke gøre så meget forkert. Mm. Og når du har den der tryghedsboble med, at det Josh og Freya har, for eksempel, og Castro og Peter og whatever, de føler jo det, at det har været perfekt fra start til slut til nu. Så hvorfor ændre på noget, der er perfekt? Ja, det tror jeg. Når der kan ske, og folk de kan sige et eller andet, og så videre. Jeg tror det godt. Så det er svært at vide, hvad de tænker. Ja. Jeg kan det jo nok ikke relatere. Ja. Det, altså, at skulle være i et offentligt forhold i hvad, plus 10 år? Ja, det tror jeg. Det må, altså, det må fandme være mærkeligt. Det må tage meget, det tror jeg virkelig. Og når det er så stort, altså det er jo... Altså virkelig som altså flere millioner mennesker, der ved, hvem de er. Det er mærkeligt. Ja. Yeah. Ej, det er fedt at se sådan noget som Cyplus, når man ser sådan behind the scenes, eller den der Ethan-video lavet med, hvor han skulle reveal gender-ting der, hvor man bare ser alle med, de bare møder op, alle de YouTuber, og det er bare sådan blevet nærmest en familie nu, der bare møder op til sådan en familiearrangement. Det er mega fedt at se. Mm. Det var fedt at se. Ja. Yeah. Lidt synd, det blev en pige, altså. It is what it is. Damn. It is what it is. Yeah. Der var Andrew Tate derovre, man. Nej. In the bin. Hating on them hoes. Swish. Oh well. Ja, jeg synes i hvert fald lige, det skulle nævnes.